got a hangover. Whoa, I've been drinking too much for sure. I got a hangover. Jeg ramte ham slet ikke. Hvor kan du bare? Det gør heller ikke. Optager du? Niels? Optager du? Ja, jeg optager. Ej. Så vi prøver det. Vi prøver det vilde hop. Jeg har ikke fået make-up på endnu. Har du fået make-up på? Hvad fanden laver han nu? Tøster. Kom her. Fuck af. Fuck af, siger jeg jo. Jeg siger fuck af. Men Jeg er død. Vi vandt fred. yes! Sådan. Kræfter bare. Så løb. I der ser det her. Stop. Og så dem fra Niels' klasse. Stop. Ja, og så lige en sidste ting. Vi er imod alkohol og hård druk og alt det kaldes. Ej, det er vi med. Er vi med det? Kom. Er det vi med? Det er det vi med. Nå, okay. Så det er vi med. Ja. Øj, han står deroppe og camper det fede svin. Så stopper du kraft. Fuck ned for det tag der, det er klamt. Det er fandme klamt. Så så man lige mig for et kill, var. Sådan noget, der giver mig lyst til at blive biseksuel. Ej.